Så filmer du. Tag den her rundt om. Filmer vi nu? Ja, ja, ja. Ja. Hey, prøv lige film derude. Fuck, vi er højt og hvad der er. Statusrapport. Hæ? Statusrapport. Vi er næsten på vej op nu. Så ja. Så er vi slet op. Nu venter 61 grader nedad. Yeah, man.